Skovningsmaskinen er et rigtig muskelbundt. Den store maskine kan på få øjeblikke udføre det arbejde, der tidligere tog skovarbejdere med save, økser og motorsave meget længere tid. Skovningsmaskinen er en specialmaskine, der i sin opbygning minder om en stor traktor med en kranarm, hvorpå der er monteret et skovningsaggregat. Dette skovningsaggregat er indrettet med gribeklør, valser og en kraftig kædesav, som af en omgang kan fælde træet, lægge det ned, skære grenene af og save træet i præcise længder. Skovningsaggregatet har indbygget måleudstyr, der er forbundet til en computer i førerhuset. På den måde kan skovningsmaskinen automatisk måle træets diameter og skære det i de ønskede dimensioner. Sådan kan man få præcise informationer om det tømmer, der bliver produceret, og man sikrer, at træet bliver udnyttet bedst muligt.